Hej folkens. Hej folkens. Det er en fantastisk dag ude i landsbyen. Ja, i nabolaget. Men ved du hvad? Der er bare et problem. Vi er en gås. Og vi er en nar. Vi er en irriterende gås. Vi er en irriterende gås. Vi er faktisk en lokale irriterende gås, ja, i nabolaget. Vi er bare den der gås, der bare alle hader. Ja. Så velkommen til gåsespillet uden titel. Det er bogstaveligt talt en dansk oversættelse af det. Det er Untitled Goose Game. Det er virkelig det, der hedder. Jeg tror, det var en fejl i starten. Det er et helt nyt spil, faktisk. Det er næsten kun lige udkommet. Det udkom samme dag som det nye Legend of Zelda remake til Switch. Ja, faktisk. Mm-hmm. Og det er faktisk også til Switch, det her spil, og ja, også til PC. Både PC og Switch. Yes. Så skal vi ikke bare hoppe ud i det og være verdens sødeste gås? Yes. Den sødeste irriterende gås er født nu. Det var alle gåse blev født søde. De blev lagt i et æg. Ja, det var gåsen, der kom først. Okay, save file nummer 1. Loading. Uha. Det var en mørk og stormfuld. Press, tryk space for at honke. Åh, se, der er vi! Åh, vi er gåsen! Hvor så søde vi er. Åh, vi ser det. Åh, det er os! Det er vores liv, det her. Vi honker bare lidt. Oh, vi honker. Hvad er det dernede? Det er klokker. Kan man nakke det? Oh, kan man så kan man sådan crouch, og så kan man... Man kan sådan flopre med vingerne. Og så kan man jo så tage fat i ting. Ja, så kan du sådan... Og ved du, det går ud på der. Okay, guys, nu tænker jeg nok, hvad går det her spil så ud på? Det går decideret ud på at være en totalt irriterende gås, som alle hader. Det handler om, at du skal få folk til at hade dig. Det lyder lidt bekendt. Jeg var lige for os at dukke sig. Åh, præcis, vi er sådan en lille gås. Præcis, vi tog en sko, vi tog en sko. Se, vi kan også tage dåsen der. Vi kan putte den i skraldespanden. Bend down to pick things up off the ground. Okay, så kan man sådan lige trykke, sådan. Ja, og så kan man tage den. Så har vi den. Åh, yes. Åh, vi kan smide den i skraldespanden. Hvis der er en skraldespand. Der er sådan en tennisbold. Åh, se. Prøv lige at se, man. Vi er. Gåsen. Nej. Hvad er det svært at honke, imens man har noget i munden? Den her gås, den kan godt honke imens. Jeg elsker, det hedder honk. Honk, honk. Honk, honk, sis. Kan du honke de der to dimser? Kan du lige hive dem ud? Kan vi lige fikse den der? Please honk. Oh, yes! Oh! Du fik den! Vi skal også lige honke den øverste. You gotta honk it, siske. Yeah! Oh, ja, yeah. Yeah, tak. Oh, så kan jeg høre. Se, de troede, de kunne fange mig med sådan nogle simple ting. Men de har slet ikke tænkt på, at jeg er gåsen. Vi er onde. Over til nabolaget. Vi skal trykke X for at sprede vores vinger. Du har også spillet uden titel. Åh, hvor er det sødt, sådan en intro. Åh, der er mad. Mad? Du ved, nu er vi lige sluppet ud af vores fængsel. Så er det ret lige at spise noget mad imens. Åh, så kan vi svømme. Nå, en sandwich. Ja, sådan. Åh, der var jo lidt rigtig mad. Vores hoved var sådan. Hvad er det? Åh, den er våd nu. Lidt ulækkert. Kan vi give en våd sandwich til nogen? Jo, jeg tror, den blev tør igen. Jeg tror, der er godt vejr. Det er godt, det her sidste. Åh, man kan zoome ud. Jeg kunne bare smide sandwichen på jorden. Prøv at se, hvis den faktisk var til nogen. Hvad kan vi så? Der er en vandslange. Der er forskellige ting, man kan gøre her, tror jeg. Der er en hel have. Der er vand. Sidst, der er en have. Der er et have. I kan spise ting. Jeg kan slukke til. Der er en mand. Det er en farmer. Du lyder som, der er honket. To-do list. Kom ind i garden. Oh my god, det der, det er kursiv. Det var så svært at læse. Oh god. Nå, kan man ændre det? Tak. Meget nemmere. Kom ind i gardenen. Kom ind i haven. Få dem til at blive våd. Okay, godt. Okay, så vi skal gøre gardneren våd. Stjæl gardnerens nøgle. Han skal have en sunhat. Få ham til at tage en sunhat på. Ja, smid den der, hans rake, hvad er det nu, det hedder, en rive i søen. Han picnic. Vi skal have en picnic blanket. Sandwich, æble, pumpkin, carrot, jam, tomato. Så vi skal samle sandwich, en masse forskellige æble, ting. Gulerod, syltetøj, radio, kuo. Hyggeligt. Så vi skal have en masse forskellige ting. Det er vores indkøbsliste, siske. Vi er en gås, der har en indkøbsliste. Så har vi en to-do-liste. Perfekt. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge den til. Det er min! Du kan lige våge på det! Det er min! Giv den! Giv ham et honk!
Jeg kan lige bare dreje rundt på. Hvad? Nej, jeg synes ikke. Han hader os allerede. Kan vi ikke vande ham? Og vi kan vande ham, hvis vi er han ikke tæt på den sprinkler nu? Vi kan tage hans nøgle. Vi skal have hans nøgle. Nej! Nej, du blev opdaget! Nej, det er min nøgle! Det er min nøgle! Giv mig! Det er vores nøgle. Det er vores nøgle nu. Så sådan der! Bye bye! Farvel! Vi har nøglen! This is mine now! Det er vores nøgle nu! Nej! Nej! Nå, okay. Du er bare kedelig, hva'? Nå, så du gider bare ikke have shit. Så tager jeg bare den her, gør. Så tager jeg bare din sæk med gødning. Så, det er min gødning. Nej. Det er min. Dum gardener. Dum gardener. Prøv lige at blive stående der. Jeg prøver... Nej. Prøv, der er en radio. Skal vi tage radioen? Det er min! Min radio! Ej! Det er vores radio! Giv mig min radio nu, kandini nu. Han tager bare alt for os, hvad piller han sig hen? Hvorfor vil han ikke lade os? Hvorfor er han så ond mod os? Ja! Yeah, tag den! Løb, søske! Løb med radioen! Det er vores! Ja! Over! Ja! Ja! Og vi kom våd! Vi kom våd! Vi kom gennem blød! Han er vild alligevel! Han er vild, Basse! Han er vild, Basse! Der er ikke noget vand, der stopper ham her, gardneren! Hvad er gardner? Jeg er ikke gus. Jeg er ikke sød gus. Prøv at se, hvor sød vi er. Vi er bare en lille gus. Så vi kan slet ikke være mistænksomt. Og vi kan flappe med vingerne. Vi viser noget dominans her. Hvem kan flappe os også med vingerne? Så, det var vores radio. Det kan du bare smide med den. vi kan låse ham. Vi kan faktisk låse ham. Nå, hvis vi tog en nøgle, så kan vi låse ham uden for her. God, ja! Du kan gøre det nu. Og så er det væk. Nej! Nej! Det er svært. Er det svært at styre? Ja, hvis jeg lige sådan lige, hvordan man kan man... Man kan også skubbe sådan her, men jeg tror, det er nemmere med, musen. Okay. Vi skal bare have en nøgle, og så låse ham uden for haven. Det bliver godt. Han hader os så hårdt lige nu. Kan vi ikke gøre det, uden han opdager det? Han smed bare sådan en radio. Vi låste ham ud! Jeg har låst ham ud nu! Så? Hvor kan vi ikke smide nøglen i vandet? Vi kan jo ikke have, han får den igen jo. Eller på den anden side. Ja, så. Nu er vi i hvert fald hadet. Hey, der er også picnic. Der er en picnic der. Og picnic kurv. Nå, hvor hyggeligt. Vi har et æble. Vi har en sandwich. En sandwich? Det er sikkert sådan en god sandwich. Så har vi også et lille knud. Vi skal have den der kurv, ja. Der kan jeg huske, det var en af indkøbslisterne. Den er lidt tungere, den her. Kom så. Sådan der. Der er allerede en blanket. Yes. This is good. Kan vi tage et æble? Jeg har altid gerne vil lave picnic i virkeligheden. Jeg har aldrig rigtig prøvet det. Kan vi ikke åbne den? Jeg tror ikke, man kan. Jeg tror, vi får gås til det. Vi er lidt for gåset til det. Ja, vi er lidt for gåset. Det værste røgne var sandwich ikke i vandet. Ej, det er lige meget. Okay. What? To do as well? What? Sandwich? No. Der er en sandwich! Jeg tror, vi skal have begge sandwich, før det er en sandwich. Det er jo kun en halv sandwich, vi har nu. Oh my god. Sandwichception. Kan vi? Hvor blev gardneren af? Der er sandwichen! Vi skal have den anden sandwich. Vi skal også have radioen. Okay, vi kan også lige vande deres ting imens. Så tager vi sandwichen. Ja. Okay, jeg kan godt lide, vi er bare en... Vi er bare en gus, vi vil bare gerne have en picnic. Vi vil bare gerne have picnic, guys. Pumpkin, carrot, jam, firmus og radio. Okay. Det værste er, at nøglen ligger på den, som vi kunne komme ind igen. Vi skal jo have hans... Det må være en bagindgang. Are you sure? Ja, jeg tvivler. Kan vi ikke klikke ind igennem her? Det er en gås. Vi burde godt kunne. Vi burde godt kunne gåse os derinde. Kan vi... Jeg tror ikke, vi kan... Han er jo gået den sted hen. Hej! Wow! Han er klar til at gøre sig julemad. Jeg tror, vi skal have nøglen, så! Vi skal have nøglen. Goddammit! Okay. Jeg kan lide det bare.
hænderne bare sidder. Det er så cute. Han hader os så hårdt lige nu. Vi er seriøst en lokal irriterende gås. Hvad skal vi overhovedet gøre med de der sække der? Kan vi overhovedet... Vi skal have det noget mad med. Men nøglen er over på den anden side af søen, kan du huske det? Jeg siger, han sidder bare der og emo nu. Kan vi ikke lukke ham væk? Der. Kan vi ikke nakke den her? Vi kan... Ja. Det er en god idé. Man kan bare se, hvor hårdt den gås arbejder. Det er så sødt. Jeg elsker det. Det er godt, søske. Ja, ned med sækken der. Den får vi ikke brug for længere. Det får han i hvert fald. Kom her. Hvad skal vi have gjort? Kom. Vi siger, hvad vi har gjort, Gardner. Kom mig, din noob. Han er ligeglad. Vi skal faktisk også bruge radioen. Okay, men det er fint, hvis han bare gerne giver os radioen. Han offrer den gerne til, og så tager vi den. Det er et hygge til piknik. Han er virkelig bare sådan, like, så træt er der. Jeg er så træt. Vi skal have en pumpkin, en carrot, en jam, en firmus, og vi skal have rake. Og vi skal også tage hans sunhat på. Måske skal vi tage nøglen igen, eller nej, vi skal nok lige have ham væk fra døren. Thinking, hvad gør han? Hvis ikke ser os med nøglen, så kan vi jo komme ind. Jeg kan lige bare gemme den der, bare sådan der, okay. Så længe han ikke ser os med den, ikke, så kan han ikke gøre noget. Jeg synes, vi er skønne. Vi er en sød gås. Er I ikke også lidt nogle søde gås derude, folkens? Kom så. Kan vi overhovedet komme ind igen? Oh. Har vi låst os selv ude? Vi er en gås. Vi kan ikke finde ud af at åbne en dør. Måske kan manden åbne den for os. Hey, mand. Hey, Gardner, vil du gerne åbne den? Hey, Gardner, jeg har en gave. Værsgo. Vi. Nej, du skal ikke gå efter... Han vil hellere have radioen! Gå åben! Gå åben! Vi skal ikke! Åben! Skal du front, eller hvad? Skal du front? Gå så, åben! Det er os, der har vingerne her! Du skal ikke tage... Det er os, der har vingerne. Det er min radio! Det er min! Okay, du bestemt... Så slukker han den bare! Han er du skal den der indenfor fester. Igen! Hallo? Vi har nøglen lige der. Kan du være sød og åbne op for os? Vi skal lige ind og lukke dig ud igen. Hvad hvis du tager fat i nøglen, så kan det være, at han er sådan lidt mere sådan... Jeg tror, jeg skulle til at slå dig med den. Ja, jeg troede også, at du skulle slå mig. Kom. Oh my god, din gamle noob, kom så. Jeg tror, jeg skal tage fat i nøglen side. Så han bemærker, at nøglen den ligger literally der, så han kan komme ind igen. Se, vi har en nøgle. Er den ikke fin? Okay, lukker han op nu? Kom så. Kom nu. Look up! Han gider ikke engang ind til sin have. Han glider til skovlen. Okay, så han gider ikke engang hjælpe os med at komme ind igen. Naruto-løbet. Running around at the speed of sound. Åben op. Nej, du skal ikke Oh my god, du er sådan en lille noob. Kan ikke tænde den her? Ja. Yes! Yay! Mange tak. Nu går vi ind, og nu tager vi en gulerod, og så løber vi væk. Han er der. Ser han noget? Nej. Han siger. Okay, jeg smider guleroden bare roligt. Sætter han den tilbage? Sætter han den tilbage? Han ødelægger sin egen gulerod. Jeg tror, jeg skulle til at sætte den tilbage i jorden igen. Og så, nej, den skal have lov til at gro. Du skal ikke fjerne de gulerødder der. Nå, men så tager vi den bare igen. Hvordan ser du mig? Nej, han har falkeøje, søske. Ja, yes, det er rigtig fint. Det er godt, søske. Ja, over til piknikken. Farvel. Bye. Ja, der blev det lige lidt våd der. Det er... Okay. Wow. Der røg den gulerod okay, i vandet. Okay, det er fint. Så er jeg den, der har svømmet. Farvel. Bye bye. I'm out of here. I'm out. Han tog også radio, det er rigtigt. Der er faktisk god musik i den. Okay, ikke? Hold da op, hvor er der lige meget her rundt om. Hey, det er riven. Der skulle vi putte i søen. Riv. Nå, ja, han skulle også have hatten på. Sådan hatten. Kan vi tage den? Jeg sidder og tænker, kan vi ikke sådan lige nappe den? Kom nu. Og vi kan sådan sko. Okay. Der er skræske. Hold op, hvordan skal vi nogensinde få ham væk? Han er da virkelig en besværlig mand. Jeg tror ikke, han har bemærket os. Nej, jeg tror ikke, han har bemærket os. Han har ikke bemærket os, guys. Vi kan tage græsker. Lad os Halloween. Vi skal have Halloween. Vi
I skal have Halloween over i picnic. This is Halloween. This is Halloween. Vi holder picnic, og vi har en pumpkin. Og han er ikke inviteret. Vi skal have en carrot jam for hans thermos. Okay, vi skal have hans termokop. Vi skal have en termokop. Hej. Hey, kan du huske mig? Det ligner gulerødder, ikke sådan glitch ind i dit hoved, så ligner de hår. Så har vi sådan en lille fin gulerødder. Se, det bliver et godt picnic, det her, guys. Vi var en lille gås. Vi var lidt uskyldige. Da, prøv at sige, ingen gås har nogensinde gjort noget slemt. Nej, gås, de er søde. De er uskyldige. Hold op, de er store der. Jam, Firmus og Radio. Okay, så det er kun hans ting nu. Skal vi have hans ting? Okay, nu skal vi have hans ting. Han skal også have solhatten på, skulle han ikke det? Er det... Hey, kan vi? Oh, kan vi putte vand i den? Kan vi putte vand? Åh, det er syltetøjet. Ja. Vi tager hans hjem og lader syltetøj. Det er syltetøj. Det mærker os ikke. Vi løber bare væk, som en gås, fordi vi... Han leder efter gulerodden. Ja, jeg tror, at du skal tage sådan en lille omvej. Kan du sådan lige gå om bag den, eller? Bare han ikke bemærker den. Bare han ikke bemærker vores fine picnic, for han er ikke inviteret. Der er ikke nogen gulerod. Der er en gulerod her. Carrot, Firmus, Radio. Okay, radioen den kommer han til at høre. Nå, det er ikke den gulerod, det er en anden, ikke? Det er en anden gulerod. Nå, du hygger dig bare med det der, okay? Du tager bare den gulerod. Jeg kan lige, han ser os, men gør ikke noget ved det. Der er sådan en kæmpe hammer deroppe. Hold da op. Der er spændende ting. Hvad er der ellers at undersøge? Kan vi plante noget? Kan vi sådan lige... vi kunne bruge vores egen grøntsager. Hvad er det der? Det er lige chokolade. Jeg tror ikke chokolade. Vi løber væk. Han bemærker os aldrig, søske. Se, han bemærker os ikke. Hvad er vi gør nu? Hvor er han henne? Han er der. Og her er du. Nej. Nej, det er vores. Hvorfor skal han være sådan mod os? Okay, vi kan godt invitere ham til picnicken. Tog du hånd på ham? Nej. Du må gerne være med. Nu går han over og afleverer den der. Ja. Det var faktisk et rigtig smart, et smart trick, du lavede Mange der. Tak. Nu tog du lige hans opmærksomhed. Nu tager jeg din kaffe. Vi tager lige din kaffe for det koffein og hygger i picnic. Ingen kaffe til dig. Du ved, fordi kaffe, det er ikke godt for dig. Men for en god start kaffe, fantastisk. Så jeg er allerede på koffein i forvejen. Ja, prøv at se, hvor op og kører vi er. Prøv at se, vi mangler kun radioen. Yes. Hvad med nøglen? Vi mangler også at låse ham ud igen, eller stå den stadig så? Nej, vi skal få ham til at tage hans hat på. Det er rigtigt. Hvorfor er der spørgsmålstegn der? Der er noget... det er gulerod. Det er gulerod. Men vi skal have, hvad er det, radioen? Vi kan tage hele pakken med. Hele køler. Men hvis vi tager den her, så kan han jo køre radioen. Det er faktisk rigtigt. Han bemærker os aldrig. Det er min radio! Det er vores radio. Han havde også så hårdt. Tag bare en sko. Vi tager en sko. Det er alle mod abuse. How dare you? Så, jeg tager den igen. Så, værsgo. Hej, farvel. Så tager vi bare den her. Prøv at se. Du har ikke set noget. Du har overhovedet ikke bemærket noget. Det var ærgerligt. Kom her. Prøv at se, hvad vi har taget. Prøv at se, hvad vi har taget. Vi har taget et havearbejde. Prøv at se. Hey. Se. Hong Kong. Se, vi lige her. Værsgo. Jeg overgiver mig. Ja, lige præcis. Han har lagt radioen under den. Ej, vi bemærker overhovedet ikke, hvor den er henne. Nej, det er ikke det, du skal tage. Det er radioen. Okay. Så der kunne man også godt gøre det. Nej! Jeg klikker ud på spillet! Løbsvis med radioen! Der er fest i picnic! Altså, han må gerne være med til picnic. Det er slet ikke det. Jeg synes, han løber ret hurtigt. Flapper med vejen! Nej! Nej! Det er vores igen! Ja! Ja, det lykkedes! Ja, vi fik det! Så farvel, gamle mand! Vi har nået vores mål! Mangler vi kun to ting nu? Hong Kong! Hong Kong! Vi skal have riven ud, og have riven ud i søen, og vi skal give ham solhatten på. Så kører det. Så er vi den lokale irriterende gode Okay. Wow! Animal cruelty, man! Hold da op, That's not cool! Det var ikke særlig cool af dig. Altså, vi kan også godt tage dig over en snak. Vi kan tage dig over en kop kaffe eller en picnic, hvis det er, altså. Det vil jeg ikke have noget imod. Hvor er din anden sko blevet af? Hvad du laver? Han arbejder. Jeg kan lige bare stille den der ovenpå. Vi skal virkelig gerne. Okay, man kan bare se. De prøver virkelig at få det hele på plads. Ja, det er hårdt arbejde. Han leder efter græskaren. Lige meget. Vi har allerede haft vores picnic. Ja, den der tager vi. Tror du vi overhovedet, vi kan tage den? Vi kan bare zoome ind på gåsen. Det kan vi godt.
Fordi nu går han med den der. Og den svære løft. Prøv at se, hvor meget sådan nakkekraft egentlig det kræver. Det er grusigt. Hvis du havde været en svane, ikke, så havde jeg sagt, vi brækker din arm. Men det er det ikke. Det er ikke en svane her. Hvis det var en svane, så havde den brækket en arm 100. Nej. Det er så besværligt at være en svane. Det er virkelig svært at være en gås. En gås. Yeah! Så. Vi mangler... Vi skal få ham til at hamre hans finger. What? Hvordan vil vi have ham til at smadre hans finger? Jeg så hammeren. Jeg har set den. Men vi skal give ham solhatten på os. Jeg kan lige da bare lukke den sammen med os. Hvordan giver vi ham solhatten på? Ja, det sidder jeg også. Det kan være, at hvis vi nu tager den, så tager den fra os. Hvad? Åh! Hvad er det for et had? Kan vi honke ham? Det kan være, vi skulle honke. Ikke, du skal ikke sætte den op. Det kan du godt våge på, det der. Det er ikke okay. Det er had mod gåse. Altså, honk. Altså. Yay! Yeah! Jeg tager din hammer nu. Farvel. Get wrecked. Jeg kan godt lide, han kan ikke lide gås længere. Det er også fint, fordi ved du, jeg kan heller ikke lide dig, menneske. Så vi kan heller ikke lide så mennesker længere. Så jeg lægger lige den hammer, så ser du ikke, du er sted. Så. Nu kan han ikke banke den der, det der skæld på jorden, det er godt. Jeg elsker, man kan... Hej. Gary, skulle jeg til at sige. Okay, hvordan får vi ham? Han er ved efter sine ting. Han er virkelig bare snakket, hvor er de henne? Hvor er vi ting? Hvordan får vi... Kan vi... Det var sådan, dit hoved ikke... Ingen gås! Det skal være en løgn, skal det. Det er en løgn. Der skal masser af gås. Masser af gås til folket. Ved du hvad, det synes jeg er et hashtag i den her video. Jeg synes faktisk, I skal hashtag... Masser af gås. Masser af gås. Hvor det er spændt fedt. Det er mega fedt. Han er bare mega narm, så bare driller ham. Ja! Okay, hvordan skal vi få ham til at have den der hat på? Kan man måske ikke sådan... Kan du ikke bare honke? Hallo, Solat. Hallo, der er godt vejr. Det er som en gåser. Solhat. Det er mere. Make the groundskeeper wear sun hat. Hvordan får han mig til at få den på? Hvordan vil du tage din hat på, mester? Hallo, mester. Hvordan tager jeg for dig til at tage din hat på? Undskyld mig, mester. Vi vil rigtig gerne se dig med solhatten. Hvad hvis man får hans normale hat til at blive våd? Du siger noget. Hvad hvis du med de gør sådan noget? Så er gulerød. Så er hans gulerød. Jeg troede seriøst, at vi ville putte mig i jorden igen. Ja, det troede jeg også. Prøv at gå nu nar, vi er. Vi sidder bare og plukker alle hans. Hvem er den? De ene rose. Den er til hans kæreste. Den er flot gode. Det er ikke længere. Hello. Look at this. Se, vi vil gerne give dig en rose, Gartner. Gartner, hvor er du? Jeg vil gerne slutte fred. Vi slutter fred. JK. Du har låst os ude, har du ikke det? Nej. Svisk! Hvordan skal man ellers... Okay, vi kan ikke komme ud og... Gardner, vil du ikke... Jeg ved godt, vi har vores uenigheder, men vil du ikke godt åbne op for mig? Du kan jo ikke lige gåse, så vil du... Vil du ikke gerne åbne... Åbne! Åbne døren! Skal jeg hente... åbne døren. Ja. Han åbner døren nu. Wow, jeg forstår vores sprog. Ups. Undskyld, det er ikke med vilje. Kan du ikke lige åbne døren? Så er du sød. Hej. Hallo. Vi er bare din ven. Vi. det er bare Minecraft. Det er bare sådan, du ved. Det er som at slå fred med folk. Det er som at slå fred. Yeah, we'll see what side we are. Sådan der. Nu tager vi dine øje. Han har ikke bemærket os. Hej. Hallo. Vi gør ikke, når vi kommer med fred. Vi kommer med fred. Han vil gå til rosen. Ja, han vil gå til rosen. Det er godt. Ja. Kom så, over til rosen med dig. Is. Kom så, over til rosen. Kom så. Trik. Yeah, se så. Jeg får en lille bad, hva'? Jeg fik det lille bad. Men skal du så ikke skifte din hat nu? Så skift din hat nu er du våd. Nu er du mega våd. Skift din hat. Yes. Se, er vi ikke sød? Er du våd? Ej. Det går vores. Skal du ikke skifte din hat nu? Eller hvordan skifter vi hatten? Jeg så kunne man ikke nakke den? Eller er vi for... Vi er for lave, så vi kan ikke nakke den. Og man kunne heller ikke... kunne man hoppe? Nej. Der er ikke noget hop. Hvordan?
Vi kan ikke tage den. Kan man ikke åbne døren eller sådan noget? Hallo, men vil du godt please tage din hat på? Jeg vil så gerne se dig med din hat. Du ser så lækker ud med den hat der, kom så. Du ser top godt ud. Kom nu. Du ser totalt nice ud. Du ser så godt ud. Tag lige den hat på. Please tag din mister, hat på. Mister Jakob her, mand. Kom nu. Tag lige din... Ja, nej. Vi vil bare have din hat. Vi bliver ved med at larme, indtil du tager din hat. Jeg kan lide, at bare sådan bush. Tag den! Fuck, du... Ostehul, hvad jeg... Tag din hat! Ellers... Så går vi bare ud her. Så. Kan vi ikke få den ud? Ja, lige få den ud. Så. Sådan der. Prøv at tænke, jeg vil gerne se en svane i virkeligheden gå rundt med sådan et skilt, hvor der står ingen... Jamen, der gås, hvor der står ingen gås. Nå, vi kommer da videre udenfor. Det er da altid noget. Men han nåede aldrig at tage sin solhat på. Kan man, er der noget mistænksomt? Hey, der er en dreng! Hey! Nej! Hej! Hej, nørd! Hej, nørd! Hej, dreng! Du falder snøbberen op! Hej, vi kan tak, se dine briller! Mange tak! Ah. Farvel! Ah, vi har dine briller! Vi har dine briller, nørd! Vi tog dine briller! Det står der så også. Break the broom, trap the boy in the... Trap ham i telefonboksen. Altså, lok ham i telefonboksen. Få drengen til at de forkerte briller på. Få nogen til at købe deres egen ting. Kom på tv. Gå ud og shoppe. Og så kan man proppe toothbrush, loo paper. Okay, så der er mulige forskellige ting, man kan gøre også her. Det kan godt være, det måske er noget, man skulle prøve at gøre i... I næste episode? Næste episode. Fordi vil det være ham her. Skal vi lige give ham brillerne på? Han er sådan der. Han er sød. Måske skal han have brillerne på. Hej. Hello man. Vi er i hvert fald kommet i byen nu. Så jeg tror måske... Jeg kan godt lide at spille fedt. Det er mega nice. Det er mega hyggeligt. Og folkens, I kan selvfølgelig også godt spille det her spil. Det er kommet på Switch, og det er også kommet på PC. Så I har også mulighed for at være en rigtig irriterende gås. Vi håber i hvert fald, at I nød også være en irriterende gås. For hvis I gjorde, så husk gerne at like videoen, så vi ved, at I kunne lide det. Og så tror jeg, vi har så meget mere at sige, udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye-bye!